Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det blevet tid til en til af de her, jeg prøver at tegne YouTuber. Og i dag kommer jeg så til at tegne Frederik Truslev, eller jeg i hvert fald prøver. Og som I kan se, har jeg valgt sådan et billede, hvor man kun kan se sådan halvdelen af hans ansigt. Fordi at jeg tænkte sådan, at det kunne være sjovt at prøve noget andet, fordi at de sådan to andre, jeg lavede, der kunne man sådan se hele ansigtet. Og nu havde jeg så tænkt mig at prøve at tegne et, hvor jeg kun kunne se halvdelen af ansigtet. Og I kender ham nok godt alle sammen godt, så jeg kunne i hvert fald bare helt klart ind og tjekke hans YouTube-kanal ud, hvis I i hvert fald ikke kender ham, men det gør I nok alle sammen. Så ja, jeg glæder mig i hvert fald sygt meget til det, så lad os egentlig bare komme i gang nu. Ja, woo, til siden, ja, pew! MS Kreaverden! Okay, så ja, jeg har tegnet Astrid Olsen før, som I nok kan se. Det lavede jeg desværre bare ikke lige på en video. Men ja, måske har I set det på min Instagram, mskreaverden_yt. Og så har jeg bare noget manga, og sådan for eksempel, så har jeg også de andre, jeg lavede, hvor jeg tegnede Anna Briant. Og så har jeg Alexander Husum, som jeg prøvede at tegne. Og nu skal vi så egentlig bare til en helt ny side, fordi vi skal prøve at tegne Frederik Truslev. Så ja, nu kan jeg egentlig bare se, at jeg sådan prøver at tegne ham. Det var sådan ret svært med ansigtet. Jeg synes altid, at ansigtet er så mega svært at tegne. Men ja, jeg prøvede i hvert fald, og nu må jeg egentlig bare se med, og så ses vi egentlig i slutningen af videoen. Hej hej! Og nu er den så egentlig bare færdig. Jeg prøvede at lave sådan et billede om til sådan en Polaroid-kamera, tror jeg, man siger. Jeg kan overhovedet ikke finde ud af at udtale det. Men ja, jeg håber i hvert fald bare, at I nåede den her video, og vil se med en anden gang. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej!